Er det en dejlig parkeringsplads? Hvor er mor? Er du lige blevet parkeret? Er den behagelig? Godmorgen. Fryser du? Det er mandag morgen, og i dag er en dag, som er dem, hvor Heli hun fryser. Og det er sådan lidt en mærkelig dag. Kan du ikke lide det, Bamse, sorry? Fordi at så vil jeg skal på hospital, fordi jeg afleverer Heli lige om lidt i børnehaven. Og normalt, når vi er på hospital, så er det jo bare været på børneafdelingerne. Og det er det ikke. Vi skal på børnepsykiatrisk afdeling. Fordi vi skal starte en udredning af Zoe inden for autismespektret. Og det er en ambivalent følelse, og jeg har haft svært ved at tage beslutningen. Men jeg har valgt at gøre det, lægerne rådgivet mig til, for at få den hjælp, vi kan få til Zoe. Hvis Zoe er inden for autismespektret, så betyder det også, at Zoes behov er helt anderledes, end vi hidtil i princippet har troet, hun det var. Hun er stadig den samme, som hun hele tiden har været. Men det betyder, at hendes behov vil i princippet nemmere kunne blive klargjort. Fordi vi har det svært. De har det svært. Så jeg har det svært. Hele har det svært. Så det skal vi i dag. Og jeg ved ikke, hvor lang tid det tager. I dag var det halvanden time, står der. Og jeg ved ikke, hvor mange. Jeg tror, det kommer til at blive mange møder inden for den nærmeste fremtid. Jeg har faktisk fået min veninde til at tage med. Både til hjælp til søvn, også til at høre, hvad der bliver sagt. Nå. Mens jeg lige gik og filmede det her, så stoppede jeg lige, fordi at min veninde ringede hende, der skulle have med. Hun har lige fortalt mig, at hendes ene søn desværre er blevet syg, så hun er blevet ringet hjem. Så ja, hun kan ikke tage med. Og vil være det helt jorden, men jeg også sagde til hende. God bedring til ham. Og så klarer vi den selv. Det gør vi. Han er ondt i maven. Så vi klarer den. Men ja, øv. Men sådan det kan man ikke planlægge sig ud af, og det sagde jeg også til hende. Så det er sådan der. Så det går nok, og det... Vi klarer den. Det er vi vant til. Er det ikke rigtigt, Heidi? Vi klarer den. Er det en dejlig parkeringsplads? Hvor er mor? Er du lige blevet parkeret? Behagelig. Er den behagelig? Ja. Nå, nu er klokken blevet. Det er 4. Vi var hjemme med et sådan, tror jeg. Vi handlede lige op bagefter, så jeg. Det er Heidi. Og så kørte vi hjem. Status er, at jeg ikke rigtig ved, hvad der kommer til at ske. Mødet gik godt. Det var en super sød og forstående læge, der sagtens kunne høre, at vi har nogle udfordringer og problematikker, som godt kunne have brug for noget hjælp. Og det er jeg glad for. Men hun sagde, at det hun ligesom har hørt nu, og det, der ligesom er skrevet tilbage, det skal hun tage op på en konference i den her uge, og ligesom beslutte, om hun skal indstilles til at, ligesom, at kunne blive udredt for autisme. Og det er jo det, vi håber på, hun bliver. Hun sagde, at jeg må ikke sige noget, men altså, det lyder, som om hun godt kunne have nogle så autistiske træk, som godt kunne have brug for noget hjælp. Så hun vil ringe mig op til, altså i dag er det jo mandag, hun ringer mig op i næste uge på onsdag. Ellers var det allerede på onsdag, det gik ikke. Ej, næste uge, tror jeg. Næste onsdag, tror jeg, det var. Nu bliver jeg selvfølgelig ud. Nej, det var næste uge, da jeg halv to eller sådan noget. Og ligesom fortælle mig, hvad de har besluttet. Men hun sagde, som og summarum er, at lige meget hvad vi beslutter her, så skal hun have noget hjælp. I skal have noget hjælp. Og også selvom hun ikke er autist, så skal hun have noget hjælp. Så det vi skal finde ud af her, er hvordan vi bedst muligt kan finde ud af at hjælpe jer. Så vi bliver ikke sluppet lige meget hvad, tror jeg. Og hun valgte faktisk også at gøre noget, som jeg overhovedet ikke har forventet, og som... Jeg er faktisk pludselig lidt overrasket over, men faktisk også er blevet rigtig glad for. Hun sagde, at hun vil lave en underretning. En underretning kan jo være rigtig, rigtig mange ting. Jeg er jo selv pædagog og har også lavet underretninger. Og underretninger kan faktisk godt være en rigtig positiv ting, fordi at det betyder, at man kan få noget hjælp. Hun vil lave en underretning om, at det skoletilbud, hun har nu, ikke opfylder det pædagogiske behov, hun har. Specialpædagogiske behov, hun har. Det vil sige, at... Vi har lavet mange handleplaner, men det bliver ligesom ikke taget videre ned i klassen og blevet udført, så det vil hun have en underretning om, at Zoe skal ses med de socialpædagogiske behov, hun har, med den rigtig socialpædagogiske tilgang.
Så det håber jeg, at vi kunne sætte noget spark i Foodify-måde omkring det. Så den vil jeg også få at få lov til at få gennemlæst, inden hun laver den. Så det er sådan set det. Og eftermiddagen har vi brugt på at snakke telefon. Så skal det gå. Og så er vi lige blevet inviteret over til Gabagbogen. Så er vi lige blevet inviteret over til Bagbogen. For at så det er vi lige takket. Ja, tænder vi ved. Så nu skulle vi lige lufte Coco. Og så skal vi over til Bagbogen. Hold da op. Er det når man... Kan du også? Oj. Så skal vi hen og hygge med naboerne. Tak fordi I så med på den her mandagsvlog her. Det var svært. Vi var på hospitalet, og det gik egentlig godt, og jeg var glad for det, jeg ved. Og nu venter jeg bare rigtig spændt indtil på næste onsdag, men er nu med den besked, de forhåbentlig kommer med, som er noget, jeg gerne vil høre. Tak fordi I så med. Giv os lige et ordentligt like. Abonner os lige på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.